28. december 2025 i Københavns Lufthavn og det betyder en fucking ting, og det er, vi skal til fucking Thailand. let's go. Hvor er vi skal hen nu? Vi har lige Leo på 2 timer, så skal vi rejse til Thailand. Er det okay? Nej, prøv lige en gang til. En gang til? Ja. Kom nu, Thailand 2026! Juli. Vi lander i juli måned. Det er stadig godt for os, at vi er fucking kommet til nu. Det er 28 grader. Let's go! Fucking bagage. Nu skal vi have en fucking taxa til Patong Beaches. Middle of the summer, taking selfies by the pool. Fresh up out the Chanel store, she feeling brand new. I'ma fuck you good like I got everything to prove. Feel like I known you forever, like we went to school. Said she wanna take a flight into the sky. These BB diamonds bright, might fuck up your eyesight. Good weed and company, gon' keep my mind right. Daytime drinking, I ain't sober, but it's my life. If we're being real, you Vi er på vej ind i vores hotelværelse. Vi har fundet værelse. Er du en popsvans? Du er en fucking popsvans, Gønse. Bro, jeg synes, det er perfekt det her. Jeg har ikke brug for mere. Hvad siger vi til badeværelset? Kom nu lidt. Vi fucking lander, bror. Og vi står i en 7 lige nu. Og det her, det er paradis, skal jeg fortælle dig. Det er helt sikkert. Og hvad jeg skal nu, jeg skal fucking smøger. Vi skal suge mange smøger. Vi skal have smøger. Vi skal fucking smøger. Vi har fundet et sted at spise. Vi er lige ved Bangla Road, eller... Jeg skal have en fucking pad til mave. Forstår du det? Med pork. Og jeg glæder mig next fucking det meget til det. Jeg skal have en fucking tårn, så skal Ja, slut. Og... Så var det sgu ikke, det var sgu ikke din tid til at spise nu, hva'? Nej, jeg har lovet at sulte mig selv. Sulte dig selv. Jeg må selv så holde længere, når jeg skal komme. Det er din første måltid hernede, bror. Fucking ass. Gør du det? Stærkt dog. Nej, pork smager godt, men... Ej, det er stærkt. Nå, William sagde ikke, at jeg fik noget fucking mad, men prøv at se, hvad jeg fucking har lige her. Og min ser da klart bedst ud, det er da helt sikkert. Så siger vi godt kan lide stærk mad. Godt ud. Du kan ikke spise en skid til stærk mad. Da hun spurgte chili, så sagde du no. Jeg tror, han er medium på mig. Nej, det var no. Jeg er mere lagt end lige nu. Stærk mad, du har. Fissebror, du fik no spice on most. Mere stærk end det. You got pussy spice, sagde han. Gonzo han er også lidt presset. Er du en dræk, eller? Det er morfar. Så han har fundet en solbriller. Hvad tænker vi? Det er vi til dem. Oh my god. Midter? Hallo, happy hour. Du er med din fucking idiot, jeg kan ikke se det. Altså jeg synes, det udtrykker din personlighed perfekt. Kan de noget, de der briller, eller hvad? Kan de noget? Jeg er over lidt de andre faktisk. Ja, de er meget Pablo. Jeg er mere de her. De er meget American rapper. Jeg er mere de her. Vi er på vej ned af Bangla Street. Jeg har fundet os et sted her på Patong Beach. Jeg må sige, det er meget fornøjeligt at kigge her. Og det er en ting, der er helt sikkert, hvad det kan blive bedre, det er, når vi skal i byen senere. 1-10. 12 ud af 10. Hvis nu vi tilbyder en Ladyboy sent på aftenen, tager du den så? Ej, ikke Ladyboy. Ikke Ladyboy. Han tager den også tidligt på aftenen. Jeg tillader ikke Ladyboys på soveværelset. Ej, det er fandme også ulægt. Tror du, Jason han kunne finde på det? Er lidt beskidt, ikke? Det gør sgu nok godt. 100% grøn for større chance. Nej, aldrig i mit liv. 100% er lågrøn. Gør lige en om det. Jeg her tage den. Jeg skal fucking big. Kom her. Fuck af. Kom her. Ej, Jeg kalder den allerede nu. Om et par uger, så skal vi til Pibierne og mig og Gonzo. Vi skal slås i den der bar. Jeg tror til Pibi, hvor jeg giver dig fucking mange tæsk. Han tror, han kan slå mig. Jeg er rimelig fucking over. Jeg er rimelig. Slå kameraet, inden du kommer til skade. Nej, hold lige kæft. Ved med sikkerhed, jeg kommer til at vinde den kamp på Pibi. Men lad os se, hvad der sker. Well, vil du interessere, hvad vi lige har købt? Fundet sådan nogle lækre Korean fried chicken. Jeg kunne faktisk godt rulle med spice. Ja, jeg tror nok, at spice. We can take it slow, take it half time. We can live it up in a fast life. We can meet again in a past life. What if we pretend it's the last time? Coming to an end. Tired of living on the cover. Tired of losing all my brothers. Paris in the center real. Now I'm finally on my come on. I found me a senorita. She my love, she the butter. I'ma hit it for the sun up. Og det er dag 2, vi er lige vågnet. Vi har fået så bøssekanalen. Nej, okay. Vi sender forfra, tror du? Ja, det tror jeg. Vi gør det. Det er dag 2, og vi har fået en ny arrival her. Hej. Vi bestilte en Grab, og vi skal direkte til Romaniang, hvor vi skal til Fynbopark. Ja, fucking ankommer nu her. I kan lige fortsætte at se her. Ja,
Kopan fucking jeg stod. Jeg kan huske, jeg har været før, jeg kan præcis huske det her. Så jeg var her i går. It's nice to be back, huh? It's nice to be fucking back. Vi er ankommet til Kopanjan. Nu er vi lige hoppet i en eller anden contraption her. Det er en taxa med contraption. Nu skal vi bare direkte videre til fulden. Fuck, jeg har det bare. Jungle Party. Jungle Party. Og det kommer til at gå fucking ned, mand. Ja, Frederik, han var sgu den første på turen ned sammen med en mand. Det er ikke så godt. Så nu er vi lige kommet til Radhinde. Det er altså her, hvor fuldmåneparty den foregår. Vi skal lige have fundet vores sted, det er Neptune Villa. Og vi må kun være 2 personer, så vi skal lige have smuglet tasker og så videre ind. Jeg tror, vi har vores egen bue. Som vi har sagt 3. Som vi har sagt 3 gange før. Jungle Party. Jungle fucking party, bro. Det bliver crazy, det går ned. Vi er ankommet, og det ser allerede crazy ud. Tjekket ind, og på så dybest der her, og poolen er lige her. Ej, god pool. Rigtig. Hvad siger vi til stedet? Det er fantastisk, ikke? Ja. Man begynder at finde en ro ind i sig selv. Det kan jeg mærke, bror. Så er vi så sandelig landet her i Kopanjan. Altså, det er jo smukt. Jeg kan jo prøve at vise jer det. Det er sindssygt, det her walking street. Kopanjan, det er lige her i morgen, der kommer der til at være 70.000 mennesker. Prøv lige at se, hvor voldsomt det er. Fucking nyt show! Kopanjan 2025. Det er klart fucking anbefales, det kan jeg lige så godt sige til jer lige nu. Det er det mest brutale udslag for mit liv. Prøv at se sætningen. Kan man andet end fucking at elske det? Nej, tak, det kan man ikke. Det bliver mit år, jeg ved, det bliver dit år. Er det dit år, Gonzo? Hvis det er dit år, så er det mit år. Hvad så? Er du fucking klar til 2026? Om jeg er klar til 2026? Ja, fordi vores 2026 er en måned i fucking Thailand. Der er intet sted, jeg hellere vil holde nytår. Fuck nytår i Danmark. Og fuck jer, der holder nytår i Danmark. Jeg håber, I har det selv. Have one life, one moment. Make sure to enjoy it. Han rejser sig op, og så giver han content til jer YouTube. Han rejser sig op, imens kameraet kører lige nu. Der sidder 3 piger lige der. Og så filmer han sig selv. Snak til dem. Det tør han ikke. Det takker han ikke. Lad mig lige gå ind til ham. Argentina. Fucking luk røven. Hvad så, de fucking lille luder? Er der noget, eller hvad? Tror jeg nok om senere, sådan så han lægger sig til at sove. Ja tak, ja tak. Det er det bedste land i verden, fordi til højre, ikke? Der er der 2, og til venstre, der er der lækker kyllingesprøden. Det er 2 perfekte verdener, bror. Det er 2 perfekte verdener. Jeg har et spørgsmål, jeg har et spørgsmål. Hvis du fik en pistol til hovedet, realistisk set, hvor mange nuggets kunne du spise? Sitting, hvor mange nuggets kunne du æde? Hvor meget er der T-Box? 18? Der er 18 i T-Box. 18 i T-Box. 2 af dem. Hør hvad alle siger. Nej, lige på det. Så lyst til at sige. Hør hvad alle siger, bror. Nej, Gonzo, du skal sove her. Du kan strække benene. Men bror, kom her. Prøv den i. Så kom her. Så kom her. Så kom her. Nej. Åh, legit. Den er jo 10 ud af 10, den her. Må du smøge han? Ja, det må du gerne, jo. Jeg troede, du står der. Se nu der, smøg. Ej, det er mig. Giv mig den her, giv mig den her. Just don't. Så kom! Right here. No space and looks. Okay, you say no hard feelings. People are gonna get hurt. There's no. Nobody's gonna get hurt here. Aside from this guy. I have a soft heart, so don't hurt me. Okay. 5, 5, 5, 6. 2. Nej, bro, jeg vejleder dig nu. Jeg fik 7. Jeg fik højere end alle sammen. Jeg fik højere end alle sammen. 3'er. Nice! Hvor er I sure? This guy higher than me! What the fuck? Don't ever rate this guy higher than me, okay? Jeg har været små og tænkt, shut the fuck. Jeg elsker stemning. Gonzo, han er fucking gay. Hvor filmer dem? Hvad så? Du klamrer stadig, bror. Det er færre, bror. Aspekterer du en 5'er, bror? På en god dag, en 5'er, bror. Luk røven. Legit. De tror, det er så varmt, indtil det... Fucking jungle party, okay? Det er single. King has arrived! Nu! Ej! Du har min tær, du har min... Vi er lige landet her på jungle party. Skriv det, jeg gør bare sådan her, og så kigger du bare. Følg med mig. Prøv at se, Gonzo, ikke? Kom nu lidt. Kom. Den er sindssygt. Hold kæft, den function. I'm tired of making friends. They're everywhere we've been. No one is
Danish. Danish, I like Danish. Yeah, of course. Denmark, It's culture. so much nice girls, brother. Blonde hairs. We Take fucking care, okay? Full moon party tomorrow. Hey, tomorrow. Full moon party tomorrow. Of course. We got a dog. Vi har fået en hund med. Okay, vi har en team og støtte med hjem. Okay, team måske og bare en team. Do for the culture. Prøv den her. Ja, jeg glæder mig. Skål. Den betyder, vi fik en gratis, selvfølgelig gør vi det, fordi vi kan ikke få andet end gratis seng. Han gav den gratis. God til, han skærer mig forkert ind. Ja, det var rigtig god stil. Det var diklong. Nej, William, vi skulle aldrig endte her. Men vi endte her. Først, det er essential det her for 7A. Er min livs noget? Og fuck er min Lipton? Den har jeg talt om. Nå, fint nok. You got something to say? Yes. No. Yo, listen. Yes, diklong. Ej, prøv at... Jo, tag den med, fordi de skal lige se vejen. Bror. Det ser jo absurd. Nej, hvor er det flot. Hvad er en del skoen? Det er godt sko. Der er nogen, der kommer med en scooter, ikke? Så har jeg lyst til at slå dem ihjel. Jeg føler ikke, de skal være en del af. Jeg har lyst til at slå dem ihjel. Jeg føler, de er så fjendtlige. Jeg føler faktisk, efter jeg snød hende, der er franskmanden i dag, ikke? Jeg føler, jeg kan snakke fransk nu. Selv at prøve at prøve at Men sådan det. Skål! Vi er på Copenhagen til Full Moon Party. Det er nytårsdag. Can't fuck it. Vodka Red Bull, you make extra strong, right? You make stronger. Little bit more strong. Give you extra, please, baby. You make strong. Extra. Thank you. En anden tradition her til Full Moon Party er altså, at man skal male sig selv. Man maler selv. Indtil videre har jeg formået det her. Prøv lige at se den her setting her. Full moon! I've been blowing through the money like it growing trees. I've been fucking on a French bitch, c'est la vie. I just put them on a jet, now they all Italian. Way I'm dressed until I've been to $1,000. This bitch lie about getting shots, but she still a stallion. She don't even get the joke, but she still smiling. Every night, late night, like I'm Jimmy Fallon. Crows shoot from anywhere, like you Ray Allen. Crody, turn me up. Crody, turn me up. Crody, turn me up. Got a fur on a Tampa, got me burning up. Shorty say she graduated, she ain't learning enough. Play the album track 1, K, I heard enough. Girl to drive it downstairs, better hurry up. Thailand 262, we out. Touchdown in NY, tear the Mercer up. Hey, Bo Taker shades with the great sense. Introduce me to a nigga, yeah, it makes sense.